Fortæl mig, hvor god den egentlig er. Om det er noget, jeg overhovedet skal bryde mig om og gå videre med. Det er Niels Hausgaard træk, jeg vil så gerne, men det kan jeg. Og til jer, der bor her i København, ikke ved, hvem Niels Hausgaard er. Det er sådan lidt. Tak. Shit. Den her, den hedder Piger i Parker. Jeg siger, at efter stormen kommer solskin, men efter solskin kommer regn. Vi skal ikke gøre det svært, derfor er det ikke svært, det er. Lige nu er det altså jul igen. Lysets fest står for døren. Triste krukker på eld. Her foråret kommer, og snart bliver det sommer. Men lige nu er det altså jul igen. Ja, ungerne skøjter, og drengene de fløjter efter pigerne, selvom de er pakket ind. Det er koldt som bare fanden, men vi har jo hinanden, og lige nu er det altså jul igen. De er sent, og de små skal i seng, og kaffen er lige rendt igennem. Ja, de voksne får en snak, kigger gaver og siger tak for endnu en dejlig jul igen. Hvor ungerne skøjter,